see trees of green, red roses too. I see them blue. Det smager godt. Jeg ligger nu i Rof, men er ganske tæt på grinden og har cirka 15 meter ind til flaget. Og problemet er, når jeg ligger i sådan noget rof her, det er, at jeg ved ikke, hvor god kontakt køllen får med bolden. Så hvis jeg stiller mig op med et square køllehoved, jamen så skal jeg jo igennem helt masse græs, og jeg ved ikke, hvor let den smutter ind igennem der. Så nogle gange så dør den jo fuldkommen, og det gør jo bolden stort set ikke kommer ud af rof. Eller også så er der meget bedre kontakt, end jeg havde forventet, og så stikker bolden af for mig. Så der kender vi jo fra bunkerslaget, at der styrer vi jo længderne ved at åbne køllen. Så jeg åbner køllen her, fordi så har jeg en slagflade, som vender opad. Så kan jeg tillade mig at sætte noget fart på køllen, så uden at bolden stikker af for mig. Den vil poppe lidt mere op i luften. Jeg ønsker selvfølgelig ikke, at køllen skal komme ind igennem alt det græs, så derfor så svinger jeg køllen en lille smule stejlere. Det vil sige, at når jeg svinger den tilbage, så knækker jeg lidt tidligere op i hænderne, så jeg får en stejl vinkel ned mod bolden. Men det primære i det her, det er, at nu kan jeg tillade mig at slå lidt til bolden, og så vil den faktisk komme ud og så nogenlunde passe. I see trees of green, red roses too. I see them blue. Det smager godt. And I think to myself, what a wonderful world.